Hej alle sammen, og rigtig, rigtig glædelig jul. Det er den 24. december i dag. Det har jeg stadigvæk ikke helt fattet. Og hvis jeg undrer over, hvor jeg sidder hen, så er jeg i bilen på vej til min tante og onkel, fordi at vi skal holde juleaften hos dem. Yes. Jeg tror bare, jeg vil lige lave en lille intro, og det er på mit, på mit webcam. Og ja, det er nok ikke specielt på tal, men det er der så ikke noget at gøre med. Men i dag, der laver jeg en gør dig klar med mig til juleaften, så I kan se, hvordan jeg har gjort mig klar. Wow, det går slet ikke så godt, det her. Shit. Ja. Jeg vil bare lige sige glædelig jul, og tak for i år. Peace out. Og I må have en helt fantastisk juleaften. Og få en masse gode gaver. Ej, I ved. Ha' en helt fantastisk aften, og så ses vi igen i min næste video, når den så indkommer. Santa, tell me if you're believer. Don't make me form another gift. He won't be here next year. Santa, tell me if he really cares. Cause I can't give it all away. If he won't be here next year. Feeling Christmas all about. And I'm trying to play it cool. But it's hard to focus when I see him. Santa, tell me if you really care.